hvor Jonasen repræsenterer en aktør, som er på den side af bordet, som har noget indhold og noget data, som de har gjort tilgængeligt. Så repræsenterer Willy en aktør, som er over på den anden side af bordet, som er en af de her tredjeparts samarbejdspartner, kan man vel næsten kalde det. Det er ikke i forhold til rejseplanen, men i forhold til Roskilde Festival. Værsgo, Willy. På firmaet Robocat, hvor vi udvikler vores egne idéer og vores egne apps til iPhone og iPads. Vi har en række apps, vi har nogle spil, som vi udkom sidste uge, som ligger i top 10 i Danmark. Og folk kender os bedst nok fra vores hver apps, Outside, Firma og Autorides. De har solgt måske over 1 million. Og i dem bruger vi faktisk en række open data, bruger blandt andet YRNO, som er norsk hverdata service, og så i Ultraviolet, der bruger vi Teams, som er hollandsk UV-data. Og for cirka 2 år siden, der har vi til sin frokostpause, der startede vi om, pitchede vi hinanden sådan app-idéer, og der startede vi med sådan en idé til Roskilde Festival. Fordi min partner, som er fotograf for Orange Press, og så tænkte vi, det kunne være meget sjovt at lave en app til det. Men det var en uge lige før Roskilde Festival startede, og vi havde ikke så meget tid. Og det tager 20 dage for Apple at godkende sin app. Og så må vi se, hvad er det, vi kan tage med her. Og det, som vi koncentrerer os, er spilplanen og kunstnere. Og det, vi har designet helt fra bunden af. Vi har ikke brugt Roskilde Festivals grafik overhovedet. Og de data, det år, da vi startede, der havde ikke nogen open data. Og vi havde brugt ret lang tid og manuelt arbejde på at finde alle kunstnere og alle spilletider på deres hjemmeside. Og da vi endelig kom ud med appen, og det blev virkelig godt modtaget. Folk var virkelig glade om at få den. Så det var ret fedt. Men vi var ikke sikre på, om vi var, fordi der var så meget arbejde det år, så vi var ikke sikre på, om vi overhovedet gad at lave endnu mere arbejde næste år. Men vi valgte alligevel at fortsætte med det. Og grundet os, vi lavede en dansk social netværks platform, der hedder XDK, hvor vi havde mulighed for at integrere det ind i Roskilde Festivals app, hvor vi får folk kan tage billeder og dele billeder med hinanden, hvor de brugte blandt andet, hvor er det, de er til fest, og de kan tagge dem med f.eks. Camp C15, eller hvilken koncert de er til. Og Roskilde Festival, eller Roskilde appen, er blevet til en slags eksperimentsplatform for os, hvor vi hvert år prøver at opdatere med nye ting. F.eks. i år har vi opdateret med sådan en journalagtigt, hvor du kan selv lægge favoritter. Det er dem her koncerter, vi skal til, og de her billeder, jeg vil dele med andre. Og vi har fået en rigtig, rigtig god anmeldelser, blandt andet fra her fra Berlingske Tiden, hvor vi har fået, de synes, at det var en vinder. Så, men det er ikke alle sammen positive. For eksempel for sidste år, vi havde desværre glemt en scene. Det var så heldigt. Men det er også grund af, at Roskilde Festival frigiver først data 10 dage før festivalen starter. Vi havde overhovedet ikke tid til at forberede os til det. Så det er den scene, som vi glemte. Hvor er sådan. året efter vi startede, det vil sige sidste år, der kom det noget. På grund af vores succes med Roskilde appen, så startede Roskilde Festival noget, der hedder Roskilde Labs, hvor de udgav os dataen og en form for konkurrence, hvor de kan app-udviklere kunne vinde nogle billetter mod at hvis de laver nogle apps osv. Men de data, det var noget, de brugte selv til deres hjemmeside. Det var faktisk ikke beregnet til at lave apps osv. Så der var mange antagelser, som de har selv har produceret. For eksempel sin festivaldag er fra kl. 6 om morgenen til kl. 6 næste dag.
Så for eksempel, at fredag kl. 1, ja, ordene til scenen, er faktisk lørdag morgen kl. 1. Så der var, deres egen data overholdt de overhovedet ikke tidsstandarden. Så det var helt forkert, og vi havde ikke rigtig tjekket, at data var forkert. Så vi måtte udgive en ny update. Så kan I læse lidt om os på Twitter og vores website.